Ja, så har vi gang i en redningsaktion. Emilie er ved at blive reddet af Kasper og Oliver. Emilie, hvordan går det? Og hvorfor faldt du i vandet? Og de der Crocs, de gør det da meget godt her, kan jeg se. Ja, der er så redningsaktion på ungdomsskolens kajakweekend her. Instruktør Kasper. Og fuldstændig styr på det. Bare en prøve. Velkommen til Drage Ungdomsskole. Selvmordsforsøg. Ej, hvordan hopper I sammen? Jeg vil ikke ramme hinanden for helvede. Det slukker det. Ja, velkommen til Dragør TV. Vi er her ved at lave et interview med Dragør Ungdomsskole, der er på kajaktur i Roskilde Fjord, Kattingevig. Så midt i evalueringen, så vil jeg bare spørge, har det været godt eller rigtig godt? Rigtig godt. Ja, men I får 100 kroner bagefter. Kanon! Så det er super. Vi takker herfra.